gøre så. Nå, okay, men jeg skal også skide. Ja. Ja, tak da. Hold da kæft. Hvad laver du? Hvad er det så, jeg skal? Ja, du skal tørre mig, selvfølgelig! Men har du ikke lært at tørre dig selv? Nej, det har jeg ikke! Tør mig lige! Det er så forklart. Se, der er jord på. Du tager noget på, Andrea! Det er fandme for klamt! Se, hvor klamt det